En ting det er at sidde og tegne på et stykke papir med blyant, eller male på et lærred med pensel. Men at sidde og tatovere levende mennesker, altså levende lærred, et organisk lærred, der hele tiden arbejder og lever og ånder, det er det vildeste. I det voksne liv, så havner jeg lige pludselig ved at få muligheden at få mit eget lokale og forfølge min drøm i at lave kunst og tatovering. Det er meget vigtigt for mig, at det ikke bare er det lokale, du kommer ind i. Vi skal have noget liv ind, vi skal have noget organisk ind. Dynamikken med naturen og alt det, der er herindfor, det spiller alt sammen i en højere enhed. Det gennemsyder af kreativitet. Det er ikke kun arbejde, det er ikke kun det færdige resultat, det er hele oplevelsen. Lige fra start til slut. Så snart personen går ind ad døren, så analyserer jeg, hvad det er for en personlighed, jeg har med at gøre, så vi kan løse opgaven sammen. Så jeg lytter, og vi har en god samtale. Jeg har god energi, og det har alle mine kunder også. Jeg elsker mine kunder. Og når jeg siger kunden, så synes jeg faktisk, at det lyder lidt vagt et eller andet sted, fordi jeg hellere siger menneske i stedet for personlighed. Og det er egentlig der, jeg kan lide at gå ind, og det er at imødekomme mennesket og personligheden, og løse den opgave deromkring. Men ikke kun taget højde for personens egne ønsker, men også hvad der er æstetisk rigtigt, sådan at det også får lavet en tatovering, som er holdbar resten af livet. Det giver noget helt unikt, det der med, at man sidder så tæt op ad hinanden, og du påfører smerte, og du laver noget, der er pisse fedt, og der er så smukt, og du kommer hinanden ved. Der kommer jo netop under huden på den her person i mere end en forstand. Det er nok noget af det vigtigste, den der relation, der bliver skabt. Det er ikke så meget det at sætte et aftryk. Det er sgu mest det der med at se folk bare blive glade. Altså, den gave, det giver, når du gør folk glade, og se de smiler, det er der, hvor alting det går op i en høj enhed.